Man får det bare næsten dårligt af den der elevator, ikke? Altså. Move into the country, gonna eat a lot of peaches. Move into the country. Red rum. Red rum. Den er for syg dengang, altså. Move into the country. Zoom, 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 zoom. Hun begynder at ryste for meget med kameraet. Så må vi ud igen. Så. Der er højt til loftet. Move into the country, gonna eat a lot of peaches. Nope. Nok nogen, der er ved at begynde at have styr på det, hva'? Move into the country, gonna eat a lot of peaches. The Vista View, som vi snart har optaget på det her lortekamera 1 milliard tusind gange. Ser nu altså stadig ret sygt ud. And one ring to rule them all. Nå, jeg skal også lige se den med. Bellagio Hotel. Se, hvor der er sådan nogle små fine biler, der kører rundt ude på vejen. Skal vi holde lille med også? Det er fantastisk. Selvfølgelig skal det. Det er da lyd, der gør det hele. Mit fantastiske uintelligente indslag her. Det der sætter prikken over i'et. Og swimmingpool og det hele. Meget for pisse koldt til at stikke. Noget som helst der.